Astronomi af Mira, Christoffer og Sara I. Vores emne er kampen mellem verdensbilleder i renæssancen. Vores emne handler om, hvordan vores verdensbillede ser ud, og hvorfor at konklusionen er blevet til det, som den er i dag. Geocentrisk og heliocentrisk verdensbillede. Et geocentrisk verdensbillede, var udtænkt af græske Aristoteles. Verdensbilledet går ud på, at jorden er i universets centrum. Det vil altså sige, at Aristoteles mente, at resten af universet roterer rundt om jorden. Aristoteles havde den teori, at alt stof var opbygget af 4 elementer: vand, jord, ild og luft. Han observerede, at hver af disse elementer havde deres egen naturlige bevægelse. Ild og luft steg til værs, hvorimod jord og vand faldt til jorden på grund af deres høje intensitet. Konklusionen blev derfor, at jorden måtte være universets centrum. Selve ordet geocentrisk betyder desuden med jorden som centrum. Verdensbilledet var udtænkt med epicykler. Den heliocentriske verdensbillede udsprang fra den polske matematiker og astronom Nicolaus Copernicus. Ideen ved den heliocentriske verdensbillede er, at solen er i universets centrum. Epicyklen. Epicyklen er en cirkelbevægelse omkring et punkt, som på sin side bevæger sig langt omkredsen på hinanden. En planet bevæger sig rundt på en lille cirkel. Det defineres epicyklen. Cirklen bevæger sig rundt på en anden cirkel. Det defineres differenten. Differentens centrum ligger i jorden. Retrogradbevægelse. Retrogradbevægelse handler om, hvordan at f.eks. de andre planeter i vores solsystem bevæger sig rundt på himlen, og hvordan de indimellem laver en besynderlig sløjfebevægelse. Det, der mere præcis sker i en retrogradbevægelse, er, at en planet laver en sløjfebevægelse, og i et kort stykke tid går fra øst mod vest, i stedet for, som de normalt gør, vest mod øst. Forklar ud fra den geocentriske og heliocentriske verdensbillede, hvorfor Mars laver den retrogradbevægelse på planeten. Ser man på Mars' retrogradbevægelse ud fra det geocentriske verdensbillede med jorden som centrum, og Mars, der cirkulerer i epicykler, kan man se, at Mars bevæger sig fra vest til øst. Billederne er taget fra animationen, som viser den geocentriske verdensbilledes forklaring på Mars' retrogradsbevægelse. Den blå prik er jorden som centrum, hvor den gule er solen, der roterer rundt om jorden. På det første billede kan man se Mars, der går fra venstre mod højre, hvor det fra jordens synsvinkel vil ses som fra vest til øst. På det andet billede kan vi se Mars, der så fra jordens synsvinkel vil ligne, at den går baglæns, altså fra øst til vest. Men det, der faktisk sker ifølge den geocentriske model, er, at Mars roterer inden om sin egen epicirkel. Mars' rotation indenom er det, vi kalder og ser retrograden. På det tredje billede under kan vi se, hvordan Mars' retrogradbevægelse udføres ud fra det heliocentriske verdensbillede, hvor solen ligger i centrum, og planeterne cirkulerer i epicyklen omkring. Kuglen, som I kan se øverst på billedet, viser Mars' bevægelse om sig selv. Kuglen, som ligger på den blå cirkel, viser Mars' rotation rundt om solen. På første billede kan vi se Mars' rotation om solen, samtidig med, at den roterer om sig selv. På det andet billede kan vi se Mars' rotation om solen, samtidig med, at den udfører den retrograde bevægelse. Efter at have bevæget lidt frem, bevæger Mars sig nu tilbage og laver en slags rotering. På det tredje billede bevæger Mars sig fremad, efter at den har udført den retrograde bevægelse. Denne retrograde bevægelse sker hver gang der går 22,5 måned. Mars vil bevæge sig fra vest til øst og blive afbrudt af en retrograd bevægelse. Beskriv parallaxemetoden til afstandsbestemmelse og vis et eksempel på beregning. Parallaxemetoden benyttes til at beregne afstande og vinkler til de nærmeste stjerner. Parallaxen for en stjerne er ændring i sigtelinjen, og dette skyldes jordens bevægelse rundt om solen. Her er et eksempel på en beregning med brug af parallaxemetoden. Figuren her viser, hvilke faktorer der indgår i beregningerne.
Dette er en beregning over, hvordan retningen til stjernen ændrer sig i løbet af et år. I denne metode beregner man først ændringen i vinklen, hvor man herefter kan beregne ændringen af afstanden. Og til parallaksmetoden arbejder man med disse enheder. Den astronomiske enhed, der beskrives som 1AE. 1AE dækker over jordens afstand til solen, som er 149,6 millioner kilometer. Vinklen P, som er jordbanens radius, kaldes i astronomisk litteratur for pi, men for at undgå forvirring kalder vi den for vinklen P. Og da vi regner med meget små vinkler, så måler vi de små vinkler i buesekunder, og det beskrives med tegnet. Og det er sådan, at 1 grad er lig med 3600 buesekunder. Og længden fra en stjerne til jorden beskrives som r. Og afstande i rummet måles oftest i pc, som står for parsekunder. Og denne enhed bliver blandt andet også en enhed på vores resultat. Og 1 pc er afstanden, hvor parallaksvinklen er et buesekund, altså i lige med 360 grader gange 3600 buesekunder. Et lysår beskrives som ly, og et ly er lige med 3,156 gange med 10 opløftet i 7. sekund. Og for nu at vise et eksempel, så tager vi udgangspunktet her i figuren, hvor det er, at cirklen tages i betragtelse med stjernen A som centrum. Og 2P, det er en meget lille vinkel. 2AE svarer til jordbanens diameter, og man kan derfor sige, at cirkelbuen J1, J2 udgør brøken 2AE divideret med 2R. Man får derfor formlen til hele cirklens omkreds på 350 grader, og for cirkelbuens J1, J2 har man ganget de 350 grader, og da man arbejder med meget små vinkler, så tilsætter man lige buesekunderne, og så får man jo derfor formlen. Resultatet for selve parallaksens vinkel bliver derfor P i lige med 206.265 AE divideret med R opløftet i buesekunder. Resultatet her står i buesekunder, og for at omskrive det til et lettere forståeligt enhed, omregner vi PC'erne til AE. Og vi ved, at 1 parsekund er den afstand, hvor parallaksen er 1 buesekund, så gælder det derfor, at 1 PC er lige med 206,265 AE. Vi kan herefter opstille en sammenhæng mellem parallaksen og afstanden til stjernen, der lyder på P er lig med 1 parsekund divideret med R opløftet i buesekunder. Og nu er det, at vi har sammenhængen, tager vi vores fundne værdier og sætter ind på deres plads i formlen. Vi ved fra tidligere, at et lysår er 3,156 gange 10 opløftet i 7. sekunder. Og hvis det er, at man skal lave en enhedsomregning fra PC til kilometer, gør man således. At man siger et ly i lig med 3 gange 10 opløftet i 30 kilometer i sekundet, som er lysets hastighed, gange med 3,156 gange 10 opløftet i 7. sekunder, som er et lysår, i lig med 9,468 gange 10 opløftet i 12 kilometer. Og man ganger altså her lysets hastighed med lysår for at få kilometerne. Og på baggrund af denne beregning kan vi sige, at 1 PC er lige med 3,26 ly. Hvor det er, at selve beregningen ser sådan ud, og disse to tal har vi fået fra forrige slide. Og man kan her af parallaksmålingen konkludere, at den nærmeste stjerne, som vi beregnede her, Alpha Centauri, har parallaksen P i lige med 0,763 buesekunder, og at afstanden fra stjernen Alpha Centauri er 1,31
pt. Eller 4,27 ly. Jorden bevæger sig med 2000 km i timen. Hvorfor kan vi ikke mærke det? Her der kigger vi på Galileos skibsforsøg. Det første forsøg kom af, at Galileo i 1616 var bekymret for, at folk var begyndt at mistænke hans astronomi. Specielt et brev fra Francesco Ingoli fik Galileo til at blive bekymret. Francesco var præst, advokat og professor inden for lovgivning, dermed en respekteret mand. Galileos svar kom i 1624 i form af en beskrivelse af et forsøg, hvor man skulle se, hvordan en sten ville falde ned fra en mast på et langsomt bevægende skib, og så se, om stenen ville lande på foden af masten, eller om den ville lande bag den. Der er dog meget tvivl omkring dette forsøg overhovedet blev testet. Senere i 1632 var der stadig ikke fuldstændig tillid til Galileos astronomi. Men så skrev Galileo en bog, hvor en af karaktererne fortæller om et nyt forsøg. Det gik ud på, at man skulle tage ud på et stort skib og lukke sig selv inde i kahytten sammen med en anden person, flere forskellige flyvende dyr, f.eks. fluer eller fugle, et stort kar fyldt med fisk og en flaske, der drypper ned i en skål. Så skal man observere, mens skibet er stille, at alle fuglene flyver med lige stor fart i alle retninger, at det ikke er svært for fiskene at svømme i den ene retning frem for den anden, og at flasken drypper lige ned i skålen. Der skal man kaste et objekt til den anden person, som er med ombord på skibet. Her skal man se, at det ikke er svært for nogen af de her to personer at kaste den ene vej. Når alt det der observeret, skal skibet sætte sejl og sejle med en konstant hastighed. Det er lige meget hvor hurtigt, bare det er den samme fart konstant. Så skal man foretage alle observationer igen, og man vil kunne se, at det er præcis samme resultater, som man får. Man kan også prøve at hoppe, mens man sejler, og her vil man kunne se, at man lander samme sted, som man hoppede på. Til slut skal man lave røg, enten gennem et bål eller røgelse. Så vil man kunne se, at røgen vil danne en lille sky lige over bålet eller røgelsen, og her vil det blive og sprede sig lige meget ud til alle sider. Det var ved hjælp af disse to forsøg, at Galileo argumenterede for en roterende jord frem for en stillestående jord, som er midtpunkt på universet. Grunden til, at begge disse forsøg er korrekte, er, at jorden og dens atmosfære, det vil også sige luften, bevæger sig med 2000 km i timen. Det vil sige, at grunden til, at man ikke kan mærke, at vi bevæger os med den fart, er, at for eksempel røgen, nu bliver rolig, er, at vi selv bevæger os med den fart. Den er ligesom vores basisfart. Men hvis vi for eksempel sætter os ind i en bil og begynder at køre, øger vi den fart, som vi har, og det skaber vindmodstand, som vi så vil kunne mærke. Venus ud fra den geocentriske og det heliocentriske verdensbillede. Disse to billeder viser ny Venus, og hvorfor Venus ikke kan forekomme som en fuld Venus ved en geocentrisk teori. Billedet til venstre eller øverst viser ny Venus. Her kan vi uden besvær se op mod Venus fra jorden. Ny Venus ses stort på billedet, da den står tæt på jorden. Her vender ny Venus mod jorden og fuld Venus mod solen. På billedet nederst kan vi se, at der hverken forekommer en ny Venus eller en fuld Venus. Fuldmånen forekommer ikke, da Venus aldrig vil stå med sin fulde side til både solen og jorden samtidig. Den vil enten kun vende sig mod solen eller jorden. Grunden bag dette er, at vinklen fra jordens afstand til Venus altid vil være mindre end 45 grader. Med dette forstås, at Venus aldrig vil være modsat solen, da vinklen vil blive 180 grader. Før mente jeg mindre end 49 grader. De to billeder til højre viser fuld Venus og ny Venus ved en heliocentrisk teori. Det øverste billede viser fuld Venus. Her kan vi se, at der uden besvær fra jorden kan ses op mod Venus, uden solen står i vejen. Her kan vi se, at når det lykkedes kun med helioteorien, da solen står i centrum, og planeterne bevæger sig rundt om, men ikke med geocentrisk teorien som nævnt før. Fuld Venus ses småt på billedet, da den ligger langt fra jorden. Venus vender med den samme side til solen, som den gør til jorden. Billedet øverst viser ny Venus. Her kan vi se op på Venus fra jorden uden besvær. Venus dækker også solen på jorden.
Ny Venus ses stort på billedet, da den står tæt på jorden. Her vender ny Venus mod. Vi kan herved konkludere, at Venusfasen ikke stemmer ens med det geocentriske verdensbillede, men derimod med det heliocentriske verdensbillede. Så vi kan herved slå fast ved Galileos teori om, at solen står i centrum, og planeterne bevæger sig rundt om den, samtidig med at planeterne bevæger sig rundt om sig selv. Til sidst konkluderer vi, at verdensbilledet har ændret sig gennem historien. Fra det geocentriske verdensbillede med jorden som centrum, til det heliocentriske med solen som centrum, og til udviklingen af beregningen af afstanden mellem de nærmeste stjerner. Man havde via Mars' retrograd bekræftet, at det kunne være både det geocentriske og heliocentriske verdensbillede, vi lever i. Det er blandt andet via parallaksmetoden, at vi her i dag kan beregne de mange små vinkler og de meget store afstande mellem de nærmeste stjerner. Men da fysikere igennem historien har bygget videre på hinandens teorier for endelig at kunne nå frem til nutidens verdensbillede, blev det af Galileo forklaret, at det er heliocentriske verdensbillede, vi lever i. Dette gjorde han via forklaringen af Venusfaser i det geocentriske og heliocentriske verdensbillede. Tak for jeres opmærksomhed.